Glædelig anden søndag i advent. I dag har jeg forberedt en guided meditation til jer. En guided meditation, som får dig til at komme til stede i din egen krop, få en følelse af ro og få en følelse af selvaccept. Og jeg håber, du kan lide den. Lad os bare gå i gang. Velkommen til den her meditation. I dag skal vi tage et øjeblik til at skabe kontakt til kroppen, til at acceptere det, der er, og til at finde en dyb ro inde i os selv. Start med at finde et roligt sted, hvor du kan ligge komfortabelt. Sæt eventuelt lige videoen på pause, indtil du har fundet dit helt eget rolige sted. Når du er klar, luk øjnene og lad os begynde. Start med at tage en dyb indånding gennem næsen og giv langsomt slip ud gennem munden. Det gør vi lige nogle gange. En dyb indånding gennem næsen og giv langsomt slip ud gennem munden. Endnu en dyb indånding gennem næsen og ånd ud gennem munden. Lad nu kroppen falde tungt ned mod underlaget. Mærk, hvordan du bliver båret og støttet og bliver tung. Ret opmærksomheden ned mod dine fødder. Mærk, hvordan hælene hviler mod underlaget her. Og flyt langsomt opmærksomheden op til dine underben, til knæene, videre op til lårene og til hofterne. Fortsæt med at mærke din mave, hele brystkassen, ryggen og armene. Til sidst mærker du nakken og hovedet. Tag dig lige et øjeblik til at forbinde dig med hele kroppen, fra fødderne og hele vejen op til toppen af hovedet. Giv dig selv lov til bare at være her lige nu, uden tanker om alt det, der har været eller det, der kommer. Bare lige nu. Forestil dig nu, at du befinder dig ved en rolig flod. Vandet er klart og blidt. Bølgerne bruser lige så roligt i overfladen. Du træder forsigtigt ned i floden og mærker, hvordan det lune vand omslutter din krop. Lad dig selv flyde med strømmen. Mærk den tryghed, det giver bare at lade dig flyde med her. Mærk vandet, der bærer dig roligt og sikkert fremad. Hver bølge, som rammer din krop, vasker spændingerne væk og efterlader dig med en følelse af at være let og være klar. Hver bølge vasker spændingerne væk og giver dig mere og mere ro i kroppen. Mærk, hvordan den her flod ikke kræver noget af dig. Den har ingen forventninger. Den accepterer dig præcis, som du er. Og der er ikke noget, du skal her. Du flyder bare med, sammen med flodens naturlige rytme og bevægelse. Hver indånding fylder dig med endnu mere ro, og hver udånding får dig til at give slip på det, som du ikke længere har brug for. Mens du flyder afsted, forestil dig, at vandet omslutter dig på en måde, så det føles som om, at floden giver dig et varmt og kærligt kram. Floden hvisker også til dig nu. Den hvisker, du er nok, præcis som du er. Tag et øjeblik til lige at lade den her følelse
Bliv mærket og lad den synke ind. Du er nok, præcis som du er. Du fortjener tid til ro. Du kan tillade dig selv at mærke taknemmelighed og føle glæde selv over de små ting, der er i din hverdag. Du kan tage små skridt hver eneste dag, som støtter dig. Floden bringer dig roligt tilbage til kanten. Du stiger op af floden og mærker, hvordan din krop føles let og tung på samme tid. Let, fordi du ikke er tynget af alle mulige tanker, og tung, fordi du har fundet ro og grounding. Når du er klar, tag en dyb indånding og kom langsomt tilbage til det rum, du er i. Flyt opmærksomheden til dine hænder og dine fødder og begynd at bevæge dem en lille smule. Skab en lille smule bevægelse i kroppen igen. Og når du er klar, kan du blinke øjnene åbne. Tak for, at du tog tid til den her meditation. Jeg håber, du kunne lide den. Og husk, at du kan altid vende tilbage til den her flod og til roen inde i dig, når du har behov for det.